Hans modstander til bordet. I det røde hjørne, her kommer Michael Larsen. Publikum i aften, der sidder ingen ringere end en OL-sølvvinder, mine damer og herrer. Mark O. Madsen! Giv ham en stor hånd! Men nu, mine damer og herrer, det der aftens main event, så let's get this fight started! Introducerer først i det blå hjørne, har Pro i koppen, 2 sejre, 5 nederlag. Bababab, Fight Club, Olgjørn, mine damer og herrer, Laszlo Tjokenji! Hans modstander er i det røde hjørne, Pro i koppen, på et enkelt nederlag. First Supreme Combat, Odense, mine damer og herrer, Michael Icebreaker Larsen! Columbo, aftens main event. Det er nu, det gælder. Aftens main event. Det kan godt være, at Michael Larsen han har et nederlag på rekordlisten. Men den kamp så jeg tilfældigvis til, jeg tror, det var MMA Gala Volume 1. Ja, og var det. Det var måske årets kamp på dansk jord. Så jeg regner med en krig i den her gang også. Og det var mod Gard Olve Sagen fra Norge. Præcis. Det var en fremragende kamp, og den bølgede frem og tilbage alle 3 runder. Alle 3 runder. Larsen, han angriber stærkt med mange slag. De er meget aggressive i dag, Ungarn. Går efter en time med det samme. Og kravler stille og roligt ned af Michael Larsen. Den er svær at få herfra, fordi du kan ikke bare klemme eller strække dig, når han har armen inde. Så hvis Michael Larsen han holder hovedet lidt koldt, så gasser han armene på Laszlo, og på et tidspunkt vil han komme til at slippe grebet. Det er også fysisk meget hårdt for Michael Larsen, og han mand hængende på sig. Ja, altså Michael Larsen brugte ufattelig mange kræfter der, men det er svært at vurdere herfra. Han kæmper hårdt for at få hovedet ud. Hvad er din vurdering? Han kommer ud her. Ja, men den er ude der. Og så er Michael Larsen altså på toppen. Nu skal han bruge rigtig mange kræfter på at få slået rigtig meget på Laszlo. Det skal han i hvert fald. Han skal prøve igen at poste op og komme med både albuer og slag og albuer. Og passe på submissions. Men han kæmper hele tiden for en ny submission her. Han bliver ved med at gå efter den. Nu har han i triangle. Michael Larsen kravler faktisk selv i en triangle. Lidt farligt her. Lidt farligt, specielt når han går til den tid for at forsvare sin arm. Fordi han har simpelthen muligheden for at lukke trianglen her og sætte sig selv i en dårlig position. Laszlo ser ikke ud til at have langt nok ben til rigtigt at kunne forholde den triangle. Oh, nu er han altså ved at sætte den. Nu skal han passe på, at man slet ikke ser ud af det. Fordi nogle gange så sætter han til tighter ind der. Laszlo han skal have fanget en vinkel. Så han kan få brugt den triangle choke, som vi så tidligere til aften. Og lige nu, der er Michael Larsen i rigtig store problemer. Det ser rigtig skidt ud for Michael Larsen. Han skal kigge op i luften. Han skal kigge rigtig meget op i luften.
For den måde kan han... Og han taber der, Michael Larsen taber. Jeg vil lige sige, jeg er nødt til at gå op og udråbe en vinder. Jeg vil sige tak til jer, der kiggede med derhjemme. Husk, at den 4. november, så kommer til Middelfart, det er MMA Galler. Eller er der opkommet, jeg ikke lige husker lige meget. Gå ind og tjek på hjemmesiden. Det hele går lidt hurtigt her. Tak for i aften. Tak fordi, at du ville være med her, Columbo. Jeg takker mange gange, fordi jeg må, og altid en stor ære at få lov til at sidde ved siden af Mr. Pay-Per-View. Tak for i aften, herre dame. Ja, mine damer her, inden vi udråber vinderen, gerne sige mange tak for i aften, også mit vedkommende. Tak fordi I kom. Vi skal gøre det officielt. Vinderen af kampen via Triangle Choke. I det blå hjørne, Laszlo Choganyi! Skal jeg give en stor hånd til Michael Larsen også? Han kæmpede bravt, men det var altså Laszlo, som...